Hej Stephanie, tak for din mail. Det du kan se på billedet der er helt normalt. Det er en del af din hunds penis. Hun har nemlig et svulmenlegeme der nederst ved roden på penis, som er ovalt og rundt, og det giver den der hævede kugle, når de har erektion. Og det er også den kugle, der er skyld i, at hanhunden hænger sammen med tæven, efter han har bedækket hende. Brok sidder lidt længere fremme, hvis det er sådan en klassisk navlebrok, man snakker om. Og det sidder op ved navlen en 10-15 cm længere fremme foran penis. Der er typisk sådan et hvidt eller lyst område der, hvor navlen er, og der vil brokket også sidde. Hunde kan også have lyskebrok, og så sidder det så nede i lysken imellem bagbenene, og det vil sige altså bag ved testiklerne. Og så sidder det typisk ude til den ene eller anden side der mellem bagbenene. Håber det svarede på de spørgsmål, ellers så må du jo stille flere i kommentarfeltet herunder. Tak for din mail.